Så blev det den sidste søndag i advent. Nu nærmer vi os virkelig. De næste mange dage kommer det jo i den grad til at handle om den danske julemad. Så derfor er det måske meget rart at få nogle lidt andre smage på bordet her op til jul. Og da december jo i den grad er suppetid, så vil jeg i dag lave en skøn jordskokkebisk. Jeg har skelet kraftigt til kokken Thomas Hermans opskrift, og jeg siger, at han kan altså det der. Det er en fyldig suppe, som sagtens kunne bruges som hovedret, måske med lidt ost eller en dessert bagefter. På fransk hedder jordskokker topinambour. Og hvorfor fortæller jeg det? Jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det er sådan et godt ord, som man kan gå og sige til sig selv, mens man laver suppen. Topinambour. Topinambour. Ja, så var det vist nok med det der topinambour. Vi begynder med at skrælle et halvt kilo jordskokker. Og de skæres i mindre stykker. Et par skalotteløg snittes også. Og det behøver altså ikke at være så fint, for suppen bliver pyreret senere. Et fed hvidløg får samme tur. Så smeltes en klump smør i en gryde, og når det bruser op, tilsættes løg og hvidløg. Og det får lov til at sortere lidt. Så kommer jordskokkerne ved og steger med, til de falder lidt sammen. Så kommer jeg en lille buket timian ved. Og efter et par minutter hælder jeg et par spiskefulde sherryvinegre ved. Og det lader jeg koge helt væk. Sådan der. Og så hælder jeg hønsebouillon ved. Og 2 dl fløde. Læg så låg på, skru helt ned for blusset, og lad suppen koge roligt, til jordskokkerne er helt møre. Og det kan altså godt tage lidt længere tid, end man tror. Og imens skærer jeg nogle helt små croutoner af hvidt brød. Jeg skærer også et lille stykke fast chorizo i ganske små tern. Vi kigger til suppen og tjekker jordskokkerne, og de er møre nu. Jeg fisker det meste af timianen op igen. Og så skal suppen pyreres, og det gør jeg i det her tilfælde med en stavblender. Jeg smager lige. Nuha, det her, det bliver godt. Man behøver ikke at sigte suppen, men jeg valgte altså at gøre det, fordi jeg vil gerne have sådan en fin, glat bisk. Så smager suppen til med salt og friskkværnet peber. Og så skal croutonerne laves. Chorizo-ternene ridses af på en pande i olie. Og så kommer brødcroutonerne til, og de steger med til de helt sprøde. Det sidste, der skal ske med suppen, er, at den får en venlig skefuld creme fraiche og skums op med stavblenderen. Og så er den klar til servering. Nogle gode skefulde.
og et godt drys af vores chorizo-krotoner på toppen. Og lige lidt ekstra timian. Jo, pyntegjørne er også med i dag. Og jeg siger, at denne her suppe er, ja, intet mindre end fantastisk. Fløjlsblød, dyb i smagen, perfekt syrebalance, og så lige de der sprøde krotoner og den krydrede chorizo. Den håber jeg altså virkelig, I vil lave. Ja, så var det jordskokkebisk. Det kan godt være, at den måske ikke ser ud af noget særligt, men jeg siger, at den smager helt forrygende. Og man kan jo også sagtens gemme den til januar eller februar, hvis man ikke lige sådan kan få den klemt ind her inden jul. I morgen fortsætter vi med noget varmt, eller måske snarere noget lunt, som godt kunne stå på julefrokostbordet. Jeg håber, vi ses. Ha' det godt så længe.